Hej, det er Belinda. Kan du godt være sammen i dag? Okay. Du skal bare komme 1:15. Ja. Hej, hej. Yes! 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 Nå, så kunne du finde ud af at åbne døren, hva'? Nå, hvad skal vi snakke om? Drenge. Der skulle da ingen lækre drenge på vores skole. Altså, da jeg boede i Amerika, der kunne man snakke om lækre drenge. Altså, det er sgu lidt kedeligt det her. Har du ikke nogen, vi kan ringe til? Jo, Lykke. Lykke vil give. Hvorfor noget? Vil give. Nå ja. Ej, hun er sgu da kedelig. Har du ikke en anden? Nej. Nå, så bare ring til hende. Altså, kan det gå lidt fast? Hej, det er Lykke. Hvad vil du? Hej, det er Belinda. Kan du ikke komme over til mig nu? Jo, det kan jeg vel godt. Okay, hej, vi ses. Altså, hvad fanden har du gang i? Du skal sgu da ikke sprøjte parfume i mine øjne. Altså, det sviger sgu da mega meget i mine øjne. Jeg kan næsten ikke se noget. Altså, hvad fanden tænker du på? Har du ingen hjerne, eller hvad? Øj. Altså, nogle gange. Møgen du. Hvad fanden betyder møgen? Det betyder hej hej. Nå, men hvem er du? Jeg er Lykke. Lykke til give? Det skal da nok passe. Ja, du kommer sgu ikke ind her. Bare kom ind. Tak. Rykker du lidt? Nej. Fanden, nej, I kan sgu da sidde et andet sted. Væk. Kom. Altså, jeg får bakterier i håret, når dine rotten stikker op i håret på mig, altså. Det her, det er mit blad. Det er sgu da ikke dit blad. Det er det da. Det er det. Nej, det er det sgu da, men altså, jeg har sgu da lov at læse i det. Hvor er du snobbet? Og hvor er du nørdet? Og hvad så? Nå, men hvad skal vi snakke om? Altså, har I husket at lave lektier? For den der matematikprøve, vi havde for, den brugte jeg hele 3 sekunder på, og den var så sjov. Jeg elskede den. Altså, ligner jeg måske en, der sidder og laver matematikopgaver? Er I gør det? Ja, det gør jeg sgu ikke. Hvad med dig? Nø. Så er vi sgu da 2. Sorry. Jeg vil hjem og læse mit bog, så jeg tror, jeg smutter nu. Ja, jeg skal altså også til hjem. Jamen, så følger jeg ud. Tusind tak for i dag. Ja, tak for i dag.